Her er en lejlighed, der er i rigtig god stand. Den ligger meget centralt, kun 300 meter fra Rødovre Centrums mange indkøbsmuligheder og busser til København. Lejlighedens stue er godt oplyst med et stort vestvendt vinduesparti og med udsigt over det grønne område. Stuen er i dag opdelt til både opholdsstue og soveværelse af en praktisk skillevæg, der gør rummet meget funktionelt. Køkkenet er med god bord- og skabsplads. Generelt byder lejligheden på et godt lys fra spots i lofter og gode opbevaringsmuligheder i indbyggede skabe. Badeværelset er med bruser og er i en god størrelse med plads til separat bruseniche og toilet. I alt en rigtig flot lejlighed til prisen og ideelt til studerende.